Ældre! Har du fået dejlige fristlagede boller? Ja, gør da ikke det? Jo. Og vi har altså lige bagt de her mega lækre rodfrugtsboller, ligesom 150.000 skoleelever. Og nu vil vi gerne vise jer, hvordan man gør. Rodfrugtboller. Vi skal lave rodfrugtboller. Jeg elsker bag. Vi skal lige vaske hænder, Gustav. Vi skal lige. Thank you. Så er der vaske hænder, og nu skal vi finde alle vores ingredienser frem. Yes. Vi laver lige tjekker. Jeg ved, at vi har gær og yoghurt og sådan noget nede i køleskabet. Ja. Har vi mel? Ja. Grænsmel? Ja. Gulerødder? Pastinak? Ja. Ja. Vi har det hele. Så kan vi godt gå videre. Ja. Vi skal faktisk starte med at tage vores rodfrugter. Vi tager en af hver. Ja. Og jeg vil gerne skrælle. Vil du gerne skrælle? Ja. Altså, vil du gerne skrælle, så siger jeg da ikke nej. Det er roligt, det der. Mm. Altså, man kunne jo også bare vælge at vaske dem grundigt, og så bruge sådan en grøntsagsbørste, og lige give den en ordentlig skorper her. Men ja, vi skræller dem. Og det er et skærbræt. Kommer en klud under. Fordi så glider det her skærbræt altså ikke nogen steder. Blop. Nej, det er smart. Så skal vi lige have hapset de der ender af, min ven. Perfekt. Skal jeg rive? Ja. Godt, ved du hvad. Og vi skal rive den på den fine side. Der er den sådan helt fin her. Og så er der også den her, som er sådan en semifin. Vi tager så den der, for ellers bliver det sådan noget grød. Og der er altså vigtigt, når man skal rive sine grøntsager, det er, at man holder godt fast på den ude i enden. Har et godt tag på ens rivejern. Og så skal man bare køre den på. Noget tryk på, og så gerne i en skråvinkel. Og så skal man så lige passe på fingrene. Det går vildt for sig, hva'? Mm. Når man så synes, at nu er det ved at være lidt for farligt for fingrene. Se, det var tæt på galt, hva'? Så skal man altså bare stoppe. Tjekker der. Blups. Så har vi vores revne gulerødder og revet pastinak. Vi skal smuldre en halv pakke gær i en stor skål. Det fikser jeg her. Og så er en skål. Vil du smuldre? Bum. Ja. Så finder jeg gær. Vi skal bruge 25 gram til den her portion. Det er en halv pakke. Der har vi 50 gram gær. Vi skal bruge halvdelen. Man kan gøre det sådan her. Så skal man have nogle rigtig gode øjne, eller man kan tage dem fra kant til kant. Og bum. Jamen, så har man jo faktisk to helt perfekte trekanter. Det er ren matematik. De skal bare smuldre til den der. Så smider jeg lige resten af gæret i køleskabet igen. Så er der smuldret. Super godt. Og så kan man lige vaske sine hænder, de er fyldt med gær. Ja. Smuk Gustav. Men så vasker hænder, ikke også? Så tager jeg her 1,5 deciliter vand ned i gryden, og det skal vi bare lige have lunet op. Og det er altså ikke fordi, at det her vand, det skal op og koge. Det skal bare lige lunes til det, vi kalder for lillefingervarmt. For hvis vandet er for varmt, og det kommer over til gæren, ja, så dræber den faktisk gæren. Fordi gæren, det er sådan nogle små gærceller, som ligesom får dejen eller bollerne til at hæve. Og hvis de ligesom dør, så har vi bare en klump. Og derfor kan vores boller eller dej ikke hæve. Lige præcis. Se, jeg synes faktisk, den er meget rar nu. Ja. Ja. Godt. Lun vand. Yes. Og nu rører vi bare lige til gæren ligesom bliver opløst. Det går relativt hurtigt. Er det opløst? Yes. Super godt. Så skal vi lige have en deciliter tykmælk eller ymer ned i. Hvor er du der sammen? Så. Og man kan jo i virkeligheden bruge hvilket som helst surmælksprodukt. Ja. Det bliver godt. Mm. Og så skal vi bare lige have vores gulerod og pastinak i. Yes. Bum. Og lige blande det sammen. Vil du hente noget gransmel? Det kan du tro. Du får lige det sidste hernede i. Ja. Og så hælder jeg noget mel til dig. Perfekt. Har du det godt sammen? Ja. Godt, så måler jeg lige af. Vi skal bruge 1 deciliter grahamsmel. Det var 1 deciliter. Ned med det, og det skal bare røres godt sammen.
Så. En teske salt. Ned med det. Og lige rør det godt sammen. Og salten er jo selvfølgelig med til at give smag til brødet, så husk at salte jeres brød. Så Mikke, nu vil jeg gerne bruge noget hvedemel. Hvedemel, det fikser jeg. Og der skal vi bruge cirka 5 dl. Men ja, du får altså ikke det hele ned på en gang. Nej. Vi tager det sådan lidt ad gangen og rører. Og når vi ikke kan røre mere, så begynder vi at ælte med vores hænder. Ja, og det er udelukkende for ikke at få kæmpe store klumper, så man ikke kan røre ud. Det er nemlig rigtigt. Nu starter lige med lige at måtte op her. Og så er det så vigtigt, når man tager en deciliter, at det ikke er sådan en her. Det er ikke en deciliter. Det var en deciliter. 5. Så Gustav, nu har jeg melet klar. Yep. Yes. Og vi tilsætter så melet bare lige lidt ad gangen, ikke også? Også fordi der er nogle typer mel. De suger meget mere. Ja. Så vi tilsætter bare lidt ad gangen. Okay? Du rør. Yes. Her i starten kan den godt tage en god plat. Intet går til spilde. Ja, ja, Gustav, det kører. Du får mere mel. Lidt mere mel. På et tidspunkt, ikke, så bliver dejen så fast og så hård i det, at det er lidt svært at røre i den med en ske. Ser du lige til, når vi kommer der til, Gustav? Ja. Ja. Det ser godt. Er det tid? Okay, ja. Okay. Jeg kommer lige lidt mel ud på bordet. Nu kan jeg godt se, nu er dejen faktisk ved at være godt fast. Vil du hælde den ud? Det smukt. Vi skal det sidste med. Alt. Alt. Ej, og så prøv lige at se de der fine gulerøde stykker. Mm. Det er ret lækkert. Prøv at se, jeg har et rigtig godt trick. Det er, at man tager lige en lille smule mel på sine hænder. Og så kan man nemlig bryste lidt på, og så kan man nemlig skrabe det af. Og så sidder der ikke så meget fast på fingrene. Ja, se, det var smart. Her i starten, der kan dejen godt virke ret klistret, selvom at den egentlig er ret fast. Men så skal man bare lige ælte lidt. Vi starter bare lige med at ælte den sammen med fingrene. Og lige så stille og roligt, så vil den blive mere og mere fast. Og se, den klister det, ikke? Ja. Når jeg skal ælte dejen, så får jeg den sådan ind i sig selv, og lige vender den om og får den ind i sig selv igen. Og jeg skal bruge mere mel. Vil du hjælpe mig med at være meldoserer? Ja. Man kan sådan se, at jeg trækker den op, ikke? Ja. Trækker den sådan op. Mikkel, det begynder da lige noget. Det er også hårdt. Giv mig en god tur, hvor jeg virkelig bruger håndruden. Presser dejen. Triller den ind. Vender den om. Og presser den ud igen. Triller ind. Vender om. Og presser ud igen. Ælte! Ælte! Hvis jeg sådan trykker på den, så springer den sådan op igen. Kan du se det? Mush, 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 mush. Det er ret godt. Det er perfekt. Godt. Vil du så lige finde skålen frem igen? Fordi nu skal vi have den her dej til at hæve. Værsgod. Mange tak, mange tak, mange tak. Sådan. Ned med dejen. Og så skal vi lige have noget film henover. Fikser du det? Ja. Det er lige udenfor. Og luk til. Så nu skal det lige have lov til at hæve, ikke også? Ja. Gerne en halv time, men et kvarter er også rigtig fint. Og så skal den lige hæve lun. Ja. Finder du lige et sted at sætte den lun, så vasker jeg lige mine fingre. Yes. Yes. Se, Gustav! Dejen har hævet lidt. Og det, det er sådan helt fugtigt derinde, fordi vi har ligesom beholdt fugten ind under filmen. Det optimale ville selvfølgelig være, hvis den lige fik lov til at hæve til dobbeltstørrelse. Så hvis man har god tid, så lad den endelig hæve en lille smule længere. Men inden vi skal til at forme, så skal vi lige have gjort en bagplade klar med noget bagpapir. Fikser du det? Det havde du allerede preppet, hva'? Ja. Bagplade, bagpapir. Så er den klar. Så skal vi lige have den her væk. Så ruller jeg lige den her til en pølse, ikke? Ja. Og så skal vi dele den i 8 lige store dele, og det tænker jeg, at det skal du gøre. Værsgo. Så først deler vi den på halv. Og så deler vi de to halve i halve.
Og så deler vi de fire halve i halve. Det er ren matematik. Ja. Og så skal vi faktisk bare have formet de her dejklumper til boller. Man kan rulle det i hånden. Ja, og så kan man forme bolle på den måde. Man kan også gøre det, som jeg godt kan lide at kalde for bollebur. Ja, og hvad er mon det? Bollebur, det er simpelthen et bur, man laver med sine hænder. Hvor man tager lillefinger og tommelfinger, sætter ned i bordet. Så bruger man de andre tre fingre til ligesom at lukke bollen ind i et bur. Og så kører man simpelthen rundt. Og så skal man simpelthen have masseret bollen inde i bolleburet. Så har man nemlig en spændt overflade her, der er helt lige og jævn. Og nedenunder, der har man altså samlingen. Men jeg holder mig til min metode. Men det må du også godt. Ja. Så kører vi bare. Dum, da, da, dum. Yes. Og vi ligger selvfølgelig bollerne med lidt afstand, fordi de skal lige have plads til at hæve. Så godt der. Nu skal vores boller bare have lov til at hæve. Og der tager jeg altså lige et rent whiskystykke. Whiskystykke? Et rent whiskystykke. Og så skal de bare lige hæve et kvarter, 20 minutter, gerne 30 minutter, i hvert fald til de har hævet godt op. Og så skal de pensle dem, og så skal de ind og bage. Og mens jeg lige smider dem ned til hævning, ja, vil du så ikke tænde ovnen på 200 grader almindelig ovn? Jo. Ja tak. Skal vi lige tjekke, om de der boller, de er færdige med at hæve? Mm. Jeg henter dem lige. 3, 2, 1. Sådan der! Perfekt! Ej, de er flotte, Gustav. Mm. Så skal vi lige have dem penslet med en lille smule vand. Men man kunne altså også godt pensle med mælk eller æg eller noget yoghurt eller sådan noget. Hvorfor er det egentlig mig, der pensler? Det kan jeg nok godt gøre. Kom an på det der. Og så skal man selvfølgelig pensle forsigtigt her, fordi ligesom man ikke har lyst til at trykke hul på den, så vil man heller ikke punktere den, kan man ligesom sige, med penslen. Ja. Jeg slår den jævn. Så, vi ses. Rodfrugtsboller. Vi henter jer lige om lidt. Bum. Ja tak. Det dufter af rodfrugtsboller. Det dufter af bare bagværk, og bagværk er bare lækkert. Og ja, ud har det faktisk lige ringet. Skal vi ikke bare lige... Skal vi lige kigge? Jo. Det synes jeg. Så. Da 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 da. Ej, de er fine. Og man kan godt se, at de er sådan blevet fint gyldne. Gustav, vi kan lige dobbelt tjekke, ja, om de er færdige. Så kan vi lige tage en bolle. Den er lidt varm. Så, sådan. Hvis den lyder hul, når man banker på den, ikke også? Så er det en god indikator for, at de er færdige. Sådan der. Altså, jeg har lyst til at spise dem nu. Ja. Men de er nok lige en lille smule for varme. Jeg tænker, vi lader dem lige køle lidt. Og så spiser vi dem bagefter. Men det var nemt, var det ikke det? Jo. Så sådan laver man altså rodfrugtsboller.